Nu skal vi jo snakke lidt om det, du går og roder med i din hverdag. Og det første lille billede, vi har her, det er jo den bandit her. Det var den første. Det var den første. Vi lægger op her. Og det er en windbobble. Ja, den ser sådan ud, når den bliver lidt større. Ja. Når den bliver voksen. Ser når den bliver voksen, yes. Ja. Så det var den første. Den startede jeg simpelthen med at lave, fordi jeg synes, det man kunne få, det var så skidt. Fordi at enten så faldt det af hele tiden. Ja. Og når sådan en koster de der små 200 kroner, så er det lidt dyre fornøjelse, hvis de falder af hele tiden. Og så de andre, man kunne få, der var der bare ikke rigtig god frekvensgang hjemme. Mm-hmm. Så der lød de så dårligt. Så derfor der startede jeg med at undersøge, hvordan man får den rigtige pels i det. Ja. Og den rigtige konstruktion, og det er derfor, at det hedder Bubble Bee Industries. Fordi den her, den er lavet som en boble. Mm-hmm. Og det er det, der er den helt store ting i det, det er, at man får skabt noget, kan man kalde det, død luft indeni. Altså man får luften at bremse så meget, så der er... Som står stille. Ja, så man brænder kan arbejde på normalt. Så det er ligesom derfor. Så det var det første, som jeg startede med at strikke sammen hjemme på kaffebordet. Ja. Og så begyndte jeg sådan langsomt at sælge lidt til nogen, som spurgte efter det, og så begyndte jeg at sælge lidt igennem Torben, og så så er der gået 6 år siden nu eller sådan noget. Det er 6 år siden, at du satte på rode med den her lille bandit her. Der er 2 straps her på den. Ja, så, det er der, og det eneste, man sådan set skal bruge dem til, det er til at finde hullet. Det er helt tæt for at køre med, så kan man se det, hvad der sker. Det er sådan set bare til at kunne finde hullet. Det er længere væk. Ja. Der, yes. Og jeg vil ikke sige, det sagde hun også i går. Nej, fordi det er bare spred benene og så finde hullet. Vi kommer lige ned. Ja, det er godt. Og de er simpelthen, de findes i 4 forskellige størrelser. Nu har jeg selvfølgelig ikke alle størrelserne med, men der er nogle små nogle her. Og grunden til det er simpelthen, så passer de til mikrofonen. Ja. Så man skal der er 6 forskellige farver. Men det er sjovt nok, at du siger det her, fordi det altså denne her lille ting med de her 2 her, har du patenteret det? Ja. Ja. Det har jeg. Det lyder sgu fornuftigt, fordi det er bare noget, man står og slås med i andre produkter. Ja. Ikke? Man siger, ja, den her, den, hvor fanden? Ja, hvor skal man finde hullet hen? Og man tænker, helt ærligt, I sælger et eller andet, som man skal, meningen, man skal putte noget ind i, man kan ikke finde hullet. Det er jo bare, ikke? Så det er simpelthen at tage din mikrofon, og så lige sprede benene der, og så jo lige gør det forfra. Ja. Nu er det en 3'er, den her. Jeg vil klart anbefale, at når man bruger den her fantastiske mikrofon, så skal man bruge en 2'er. Altså, og 2'eren, det er størrelsen, for der findes en 0,1'er, en 0,2'er, 0,3'er og 0,4'er. Og det er de forskellige størrelser, der simpelthen er, fordi den passer til, og det er elastik, der sidder derinde, det passer, så det lige klemmer rundt om mikrofonen, så man ikke taber den. Så sprede benene, og så ind med mikrofonen der, og så... Så har den fået en lille hat på. Jeg har en lille vindtest, hvor jeg tester dem her. På min. Jeg ved ikke, om I har den med. Ikke altså, den her. Vi har ikke den der, men vi har en anden, og den kommer der lige senere, når vi når der til. På min hjemmeside og Facebook, der kan man finde den. Ja, lige præcis. Hvor at jeg tester de forskellige størrelser, så man også får den fornemmelse af at sige, at størrelse har en stor betydning, så jo mindre du sådan set har, jo mindre effekt har den, fordi at jo tættere ligger du på kapslen med din pels, og jo mindre rum får du derinde. Okay. Så jo større den bliver, jo mere kan den tolerere. Okay. Men så har du også det issue, der hedder, jamen du gider ikke have den, at den skal være så stor, fordi så kommer det bare til at være en kæmpe klat på din trøje. Ja. Så derfor vil man også gerne have den mindre. Ja. Og så har jeg lavet noget, hvor du kan skjule det og putte ind under tøj og alt sådan noget også. Men som sagt, den kommer i 4 forskellige farver. Nej, den kommer i 6 forskellige farver. Ja, men den der pakke, som hedder United, den er jo med 4 forskellige farver. Men farverne, de er her. Der er 2 forskellige slags hvid, fordi hvid er, der er en helt kridhvid, og så er der en off-white. Jeg ved ikke, om man kan se det på den der. Og så er der en grå,
og en beige og en brun og en sort. Ja. En sort. En sort. Og det, nu er det her et andet produkt, men det der er kendetegn med de her, det her pels, det er, at det genererer noget støjfriktion i nogle lavere frekvenser, end det de andre har. Okay. I det. Fordi de ligger mere i det talende område, og det er pisse irriterende, hvis du hører det. Den her, det ligger i lavere frekvenser. Okay. Hvor det ikke er signaleret. Lidt at slippe ikke med. Ja. Lars Rasmus spørger, kan det vaskes? Ja, det kan godt vaskes. Jeg vil bare håndvaske det, stille og roligt. I hånden? Ja. I hånden, ja. Lars. I hånden, ja. Lars. Super. Og Søren har spørget, om den passer til sangen til mikrofonen også. Skal man mindre nu, eller det mindste af dem? Eller? Jamen det, der er med her bagpå, kan man, jeg ved ikke, om man kan se. Den er ikke så glad for. Nej, den er ikke så glad for det. Ja. Tekst, ja. Nå, men der kan man se, hvad den er bygget for. Og sangen KS 11'eren, der fungerer de alle sammen til, også den lille, som går rigtig stramt rundt om mikrofonen, når du ikke har metalgitteret på. Når du så putter metalgitteret på, jamen, så kan du tage en 2'er på, eller en 3'er, eller en 4'er på. Okay. Og så har sangen også et stort gitter, så, som du også kan sætte ind under den på. Men der er vel en vejledning på jeres hjemmeside, så man får den rigtig? Ja, det er der. Og der er altid de her med, man kan sige, den her mikrofon er built for, og så er der også en diameter, hvor man simpelthen skriver diameteren i elastikken, hvor meget den kan åbne sig. Okay. Så man kan altid gå ind, og hvis ens mikrofon ikke er på hjemmesiden, så kan man altid gå ind og måle den rent fysisk, og sige, hvad for en er det, jeg skal bruge. Så det er simpelthen bare at måle diameteren på den. 6 mm, hvad passer det til? Yeah. For eksempel. Yeah. Det er sådan en stor model. Det er så, det var der historien startede. Det var det, ja. Er vi enige om det? Ja. Det var den første idé, du fik. Ja, ja. Det var det. Fordi du har jo også et andet produkt. Ja, så kommer Windkilleren. Ja. Windkilleren, den skal så dræbe noget vind. Jeg har faktisk ikke den med her, men det er en slip-on. Ja. Har vi et billede med? Ja, de er sådan lille. Ja. Og jeg tror, vi har et billede med. Vi har hele serien. De kommer flyvende der. Yes. Og vi har den i, det er den korte model. Vi har en korte, og vi har en lange. Og det her, det er den korte model, og den findes i 5 forskellige størrelser. Men den store og den lille findes også med en stor mount til MKH-60'eren og MKH-50'eren. Okay. Så det er simpelthen, og den kan bruges til selvfølgelig til din kølemikrofon. Ja. Introducing the new Ursa Fomi. This is a really god til... vi skal ikke have Simon med. Ud med Simon. Vi skal lige have stoppet ham der. Det gør vi, ja. Han er meget flink og meget sød. Ja. Men, den er skidegod til kameraerne, fordi at hårene er ikke så lange. Den har en skidegod effekt, men hårene er ikke så lange, så man skal ikke ud og klippe for at få den i linsen og i framingen og alt det der. Og man ser jo, at folk har brændt den og klipper hårene af den. Men jeg tror, det som... Det er kort startet på. Ja. Ja. Det vil jeg lægge dit video, det bliver så et program. Sådan ja, sådan. Søren har tastaturet, jeg må klare mig med os. Ja, sådan er det. Sådan det. Men skal vi ikke lige høre et eksempel på, hvordan det lyder? Jo. Let's... I'm standing here at the Hoover Dam, and this is the normal form for the DPA shotgun mount microphone, and now I'll try to put a short hair Windkiller on it. And this is how the short hair Windkiller sounds like. It's very windy today, so I might put the longer hair version on. So this is how the longer hair version sounds like. And it's pretty windy today, the sun is up, but the weather is nice. Men det var jo en lille video, hvor I fik, syn for sagen. Det kan man jo ikke sige. Lyd for sagen. Lyd for sagen, ja. Det var ikke efterbearbejdet. Nej, det var det bestemt ikke, og det blæste rigtig fint der. Og så laver man jo lige sådan en lille ting der. Ja.
Og som vi jo alle sammen ved, det er jo alt fjernsyn, altså der er 80%, det er jo lyd. Så er det 20% af billeder. Og hvis der ikke er nogen god lyd, så kan billedet være lige fedt. Nemlig. Vi har vi det her, hvad skal vi sige om den og der? Og det er spaceren, ja, den har vi faktisk i en, vil du ikke række mig den der fantastiske kasse, vi har i de årene? Fordi så kan jeg vise den her. Okay. Ja. Sådan. Så er billedet været på. Så kan vi ud til at komme tilbage igen her. Sådan. Det er, skal du være fotograf? Ja, hvis jeg kan. Jeg prøver. Det er multifunktions. Det er det. Fordi det her, det er spacerboblen. Og spacerboblen er lavet. Den er lige der. Den er simpelthen, og sådan ser det ud, når den kommer. Det er unboxing. Det er unboxing. Det er unboxing, ja. Gode til at og så er der en, ja, først er der basen, og så er der en, en pels med, og så er der en pose med. Og det, som jeg rigtig, rigtig tit har tænkt på, når jeg selv var derude i marken, det var, at tit og ofte, når man skulle optage noget, så spurgte man jo produceren der og siger, hvad skal vi være indenfor? Fordi så vil jeg tage et indendørsophæng på, og så, ja, vi skal være indenfor hele dagen. Og så går der jo lige 5 minutter, og så siger de, vi skal vi lige ud? Så står man, så skal man hen og have sin zeppeliner på og alt muligt andet, og så tager det jo, jeg ved ikke, hvor lang tid. Så derfor så havde jeg den idé, at man, at jeg vil rigtig gerne have sådan en, hvor at du simpelthen bare var mobil hele tiden, og du kunne gå ind, og du kunne gå ud. Og det tager bare meget, meget, meget kort tid at, at tage til at gøre der vind. Så den her, den er fantastisk til indendørs og lidt vind udenfor. Og den er meget transparent. Så den dyre mikrofon, som du har købt, den lyder, som den skal. Den lyder, som den var tænkt. Ja. Og så har du den på din boom. Du kan også have den på din kamera. Mm. Og så putter du bare den her på. Det er lidt nemmere, når du har en mikrofon indeni. Så putter du den her på, og nu fumlede jeg lidt med det, så derfor så tog det lidt længere tid. Men ellers så tager det de der 5-10 sekunder, og så er du vindklar udenfor. Det er i hvert fald væsentligt hurtigere end at rigge en zeppeliner til. Ja, det er det. Ja. Det er det. Og det er klart, at hver gang man putter pels eller putter noget ud over sin mikrofon, så tager man frekvenser, og det gør man. Ja. Men med den her, så har du hele tiden den bedste frekvensgang. Hele tiden. Fordi du bliver nødt til at beskytte din mikrofon, lige snart du går udenfor. Fordi ellers så er det ikke brugbart. Har du simpelthen lavet aktive målinger mellem den og så med en vejkåb med sardiner? Jeg vil sige det sådan, at der er nogle af drengene, som siger, jamen 80% af tiden, der bruger de dem her. Og så er der bare der, hvor det blæser. Og det er bare sådan, at når du har en blimp, hvor der er afstand, fordi det er meget vigtigt i det her, det er afstanden ind til mikrofonen, og der kan den her, hvis det stormer og så videre, så er det ikke et system det her, som ligesom vil virke, så skal du op og have en blimp og med pels på og så videre. Så det er ikke en, som kan tage det hele, det er det ikke, men det kan tage rigtig meget. Ja, altså det kunne jeg jo høre også, at du havde på her. Ja. Musik. Og så når den bliver våd, så er det fint, fordi så kalder du bare ned i din lille pose her, og hænger på din mixpre 10'er, og så er du på vej ud af døren igen. Den tør kun på en mixpre 10'er, det er sådan der, ikke? Ja, der er altså mere varme end 788. Okay. Men den kan ånde hernede, og så ryster man bare pelsen om. Ja. Og den skal ikke ræse? Nej, helst ikke. Den skal bare der er ikke ryste nogen, sådan. En foldbar eller børste med. Nej. Det kører vi ikke med. Nå. Konceptet er ligesom, at pelsen skal gerne rejse sig op, selv når at den har været våd, så ryster man den. Okay. Ryst den op. Og det er din korte hår. Må jeg spørge noget? Ja. Hvad er det? Hvad er det lavet af? Ja, min mormor, hun havde en pelsjakke. Ja, det er det. Ja, det er den ikke lavet af. Så nu er du skrevet ud af rækkefølgen der, fordi den blev klippet op til... Ja. Nej, det er syntetisk. Ja. Det er det. Og det her, det er noget, der bliver specielt fremstillet til mig. Okay. Så det tager lang tid at finde det rigtige materiale til ligesom at kunne have alle de behov, som man har. Hvis den korthårede så ikke er god nok til det danske vejr, fordi det blæser meget, så er der en langhåret, som man kan putte ovenpå.
som er den her, bare en langhåret. Mm-hmm. Noget andet, der måske også er langhåret? Ej, det ved jeg ikke. Jo, det er også langhåret. Nej, det er faktisk kort. Det er det her piece of fur. Piece of fur, okay, er stykker pels, som man selv kan klikke ud til at lave det, som man... For det er der rigtig mange, som lige skal bruge noget til at klippe noget til en bestemt mikrofontype eller et eller andet. Okay. Og så er det, større stykker af det. Og ja, det er en dobbelt størrelse af den her, så den er så lang her. Okay. Fordi den ligger dobbelt inde i. Ja. Man kan lige mærke på siden. Det er meget lækkert. Meget lækkert. Ja. Der er nok nogen, der synes, vi er lidt mærkeligt. Ja, altså, hvis nu var jeg med, at det var sådan en audiobog, hvis vi kun tager lydsiden af det her, så bliver det et mærkeligt program. Hold da op. Du får en større oplevelse, du har kun dit problem. Ja. Nej, så det er igen det, og kombinerer man den med det her, som er det mest fantastiske ting. Er det det, vi har? Ja, det har du også der. Lige der. Ja. Det har du også der, ja. Det er invisible. Ja. Og det kan du sætte direkte på din hud. Jeg skal næsten vise dig det. Ja, det synes jeg. Fordi jeg kan også lige vise dig, fordi de er også faktisk i den gamle Invisible Lab Covers, og så er jeg lige kommet ud med en ny en, som hedder Invisible Lab Covers Fur Outdoor. Det er simpelthen pels til udenfor. Og det er den her piece of fur, som er pre-cuttet i nogle stykker. Aha. Så de ligger herinde. Ah. Yes. Of course. Men du er nødt til at vise, hvad har du tænkt dig med? Det. Fordi jeg forstår ikke noget lige nu. Nej, det ved jeg. Nej, men det er nu... Lad os se den på, ja, som man siger. Ja, ja. Hvad snakker manden om? Vi tager den gamle model først. Vi tager lab coversne. Nu rører vi de der, og de rører lidt derovre. Ja. Sådan der. Og så... Så starter vi her. Det er det Invisible Lab Covers. Og så åbner man den. Dum, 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 dum. Og det er til montering nede under tøj. Så, undertøj? Ja, eller under blusen. Fordi hvis man ikke vil se mikrofonen, så er det her rigtig, rigtig godt at putte ned under tøjet. Okay. Og der kan man så se, at heroppe der er instruktionen i det, og her ligger der 9 stykker fabric, som er meget transparent, og så er der 30 stykker rigtig god tape, som er altså, allergitestet. Aha. Så du kan sætte det direkte på huden. Okay. Og det kunne jeg lige prøve at vise jer, hvordan man sætter det sammen. Ja, gør lige det. Så tager man et lille stykke tape her. Man piller det her tape af lineren her, og så tager man lige og holder fast i den lille hvide prik her. Og så har du sådan et stykke tape. Så tager du din mikrofon. Der. Så skal mikrofonen, den skal kigge ud igennem hullet her på den ene og på den anden side. Og så tager du dit fabric her, og så lægger du det ovenpå, den der, og den der, og så skal man huske, at enderne, de skal ned på tapen. Sådan der. Og så har du din mikrofon her, og der er den beskyttet. Så piller du lineren her af tapet. Der kan du se den der, mm-hmm, og der. Og så skal du bare sørge for, enten så kan du montere den direkte på huden, mm-hmm, hvad jeg rigtig meget vil anbefale, fordi det er et godt sted. Eller du kan montere den på din t-shirt, altså på tekstiler. Ja. Hvis du monterer den direkte på huden, så skal du sørge for, at det er tørt. Og så sætter du den ellers bare på. Sådan der. Og så sidder den fast. Jeg kan lige prøve at hive. Så har vi markedet en hånd op. Ja. Hiv? Ja, men jeg vil ikke udlægge den. Ja, den sidder fast. Den er ikke til hånd. Det du hiver først af, det er mikrofonlødet. Jeg er ked af at sige DPA, men sådan her. Nej, men, og så piller man den selvfølgelig af, og så kan man genbruge de her pads op til en 3, 4, 5 gange. Okay. Så der er i sådan en lille pakke her, der er til 30 monteringer. Ja. Og det er jo noget af det, der blandt andet er med i førstehjælpskassen, ikke? Ja. Og der er også en kæmpe stor portion af tapen også. Ja. Nå, men det var så den som den hedder Invisible Lab Covers, og så er der kommet en
Tager du den der? En nyere udgave af den. Og det er så en med pels i stedet for. Og så har du så tre stykker hvid pels, tre base og tre sorte i æsken her. Du har, det er også 30 stykker tape, du har, så det er til 30 monteringer det hele her. Okay. Og den kunne jeg også lige prøve at vise, hvordan den fungerer. Det er igen det samme. Tapen er den samme fra den, du så før? Er helt den samme, ja. Og så putter man mikrofonen, så man kan kigge igennem. Og så tager man, hvad farve skal vi tage? Hvid ser vi ikke så godt. Base ser vi måske lidt bedre. Ja, lige præcis. Og så lægger man pelset på her. Ligesom sidst. Ligesom sidst. Og så har du bare... Nu kan jeg lige pille linerne af igen. Er det sådan noget andet ligner på den der, så det kan sidde på i jakke eller andet? Det er det samme. Okay. Og det kan sidde, det igen, du kan sætte den direkte på huden, eller du kan sætte den på din trøje. Det her, det er rigtig, rigtig godt til, hvis du skal bygge en lille vindbeskyttelse, som du simpelthen bare sætter ind på dit tøj eller på din hud herinde. Og så har du en low profile vindbeskyttelse til at sætte ind under din t-shirt eller din trøje. Eller low profile vindbeskyttelse? Jamen, det er fordi normalt så har vi jo, nu den her, den lidt større model, men så har du sådan en bylt indenunder. Og den low her, profile, altså en flad. En flad en. Så den her kan du sådan set sætte her. Så kan det ikke se noget. Og du kan ikke rigtig se den. Nej, lige præcis. Men det, der også er godt, rigtig, rigtig godt til det her pels, som man også bruger det her til rigtig meget, det er at klippe små stykker, eller med den her, at vende det mod huden. Aha. Fordi at der er jo meget friktionsstøj i dit tøj, tøj, som rammer tøj, eller tøj, som rammer dit hud, og sådan noget der. Og der kan man sætte pelsen op mod det, og det er rigtig godt til at tage rigtig meget af det her friktion, som der bliver skabt dernede. Så der kunne man kunne sætte den her på bagsiden, og så vil det her pels, det vil simpelthen gå ind meget blødt, hvis der er en lille smule hår eller hår på brystet, så vil hår ligesom blende rigtig, rigtig godt sammen, så det ligesom tager rigtig meget af det her friktionsstøj. Super. Det vil man også kunne sætte rundt på kroppen steder, hvor at tøj møder huden, ja. Og så ligesom for at få friktionsstøjen væk. Fordi det her, det er jo ikke nødvendigvis kun til ENG-ting eller sådan. Det er nej, jo også teater og alle mulige andre steder. Hvor, ja, eller hvor, film eller tv-programmer, eller alt sådan noget. Ja. Fordi det kan jo godt være en udfordring om mikrofonere og sådan nogle ting. Så. Ved du hvad, det er altid en udfordring. Ja. Og nogle dage, hvor man har haft en god dag, så er det hele bare spillet. Og andre dage, så står man selv og river sig i håret, ikke? Eller? Jo, mange gange. Ja. Men det er jo kun fordi, man ikke har haft den yellow box med, ikke? Præcis. Jo, præcis. Som vi kan løse alle. Det er i hvert fald en god start. Ja, lige præcis. Og jeg vil lige sige, at det her, det kan rigtig meget, det kan gøre rigtig meget i rigtig, rigtig mange tilfælde. Men der er ikke en løsning, som bare fungerer altid. Nej. Der er det en løsning, som man ligesom starter ud med og siger, at det er den, jeg starter med, og så er der altså bare noget tøj, som er pissesvært at gøre noget med. Ja. Og så spiller mange års erfaring jo selvfølgelig ind i, hvad griber man at gøre i og så videre. Ja, men også princippet at gøre det nemt. Og der vil jeg også lige fortælle en anden ting med det her tape, som jeg synes, jeg er vildt forelsket i det her tape, fordi at det her lille hul, det kan altså bare gøre nogle rigtig fede ting. Hvis jeg for eksempel skulle montere mikrofonen på din trøje, hvis du ikke kan hive den op igennem så, der. Ind over her? Ja, og så skal den bare ud der. Ja, så nu får du den ved. Jeg vil gerne høre skriget, når det bliver pillet af. Nej, fordi den kommer på tøjet. Ja. Fordi så kan man, jeg ved ikke, om man kan se den, måske skal vi have fat i den der. Mikrofonen. Yes. Fordi så kan man lige lægge mikrofonen der igen. Men så i stedet for at putte noget ovenpå, så kan man lave et lille loop på den. Og så har du sådan set en lille bitte sandwich her, hvor at du har fixeret din mikrofon, så den bare sidder præcis der, hvor du har. Så hvis du lige hiver en kabel der. Den der tur der, ja, den kommer der. Så kan du sætte den der. Og så vil det være lidt smartere, hvis jeg lige har sat den ved siden af knappen. Men nu sidder den der. Og der bliver den altså bare siddende. Okay. Og der bliver den siddende resten af dagen. Og den er fixeret så meget, så at der kommer ikke tøjstøj herfra. Hvis der kommer støj, så vil det være fra det her område eller det her område herovre. Okay.
Så det er, det er ligesom det. Den kommer ikke derfra. Så nu putter jeg stikket i lommen, ikke? Og så, så glemmer vi alt det. Fint, nej, det er fint nok, det er hans. Der sidder fint. Se, det er et fedt billede. Sådan der. Nu er det bedre. Det, ja. I kan jo ikke se det. Men der er rigtig mange forskellige steder, man kan sætte den på. Der er en lille video, jeg lavede, der hedder 12 Ways to Hide It. Okay. Hvor man også sætter den, man kan sætte den her op og så videre. Ja. Hvor kan du sige den video henne? bubblebeeindustries.com bubblebeeindustries.com Cool. Eller på Facebook. Ja. Det var vist, altså det var jo super nørdet, ikke? Altså hvor finder man en halv times snak om vindhætter? Det gør man her. Okay. Men jeg vil sige det, altså du undrer dig over, altså men det er jo sindssygt brugbart, fordi jamen, lige så det. Snart at du er ude med dit DSLR-kamera eller videojournalist, som skal stå og klare det hele på én gang selv, ikke også? Så er det bare den der med at vide, hvad er det for et trick, som ligesom gør, at du 80% af tiden bare kan montere det og sige, det er det jeg kører med. Ja. Og det var noget med hvad 110 for 110. Og så kan man jo sige altså 110 du kan 110 kroner kan redde alt det tekniske udstyr line up du har det er jo lige meget hvis ikke det er markedet korrekt op. Fuldstændig og altså støjer din... og skratter og skitter mig, ikke? Jamen det kan være ligegyldigt om du har en mikrofon til 2.500-3.000 kroner hvis den lyder af lort fordi der kommer vind i den. Lige præcis. Adam Peter Ustam, han har sindssygt langt spørgsmål. Fungerer den tape med Rødes Indislav silikonholder? Synes hun bare ikke, deres egen tape er særlig god, og Joe Sticky fungerer ikke på silikonholderen? Nej. Silikone det var meget langt, det der. Nej, men det er et glimrende spørgsmål. Faktisk meget genialt spørgsmål. Hvem har stillet det spørgsmål? Det sagde jeg til dig. Det var Adam Peter Ustam. Ja, okay. Jamen. Silikone er noget rigtig ged, altså når man taler om sådan noget tape og silikone. Jeg har lavet de første prototyper på concealers, hvor jeg kom desværre til at lave dem i silikone også, og det kan ikke sidde fast på det, og det er bare noget knas. Jeg har fundet noget nyt, så om snart så kommer der concealers, og nok også til den model. Silikone, det er meget godt, fordi det er blødt, men det er ikke særlig godt, når noget skal sidde fast på det. Det er jo ligesom, det er sådan alt med silikone. Du kan heller ikke male om på det. Nej. Fordi, sådan er det. Så man kan... Så, det kan nogle ting, men som man godt... Du har en løsning undervejs? Ja. Spændende. Cool. Du sidder og griner derovre. Ja, det er fordi, der kommer jeg også komme sammen med, om skal den sidde på silikonebryster? Ja, okay. Nej, det skal man ikke. Det her, eller det kan den faktisk måske godt. Altså god, så det kan den godt, det ved jeg. Den er monteret på silikonebryster før. Så. Men du har brugt dem her, eller? Jeg har brugt dem rigtig meget, og bruger dem rigtig tit. Og jeg synes, de er rigtig... De redder min røv rigtig mange gange. Og som Borgler siger, det er ikke altid, det lykkes, og det er ikke altid, det er i første forsøg, at det virker. Og så må man flytte med et andet sted hen, eller prøve. Fordi der er ikke bare tommefingerreglen, hvor man siger, at du skal gøre sådan, sådan og sådan. Det virker... dag på den skjorte på den måde. I morgen er det den samme skjorte med en anden mand, som bevæger sig en lille smule anderledes, eller han er mere behåret, så kan du ikke gøre det, som du gjorde i går. Mm-hmm. Og sådan er det hele tiden. Specielt med montering af mikrofonen. Ja, cool. Det er den daglige udfordring. Det er den daglige udfordring. Mm. Jeg tror, at vi har været rundt om i hvert fald de her ting her. Vi har jo mere, og tiden går, og klokken slår, og skal vi ikke rydde bordet og komme videre til gadget nummer 3? Yeah.